Prøv at høre, velkommen tilbage. Inden du kommer for godt i gang med det her, så er det et ultra, ultra kort lille mini-vlog episode. Prøv at høre, vi skal i gang igen. Jeg har ikke lavet det her i et halvt år. Jeg er jo i svare med tingene. Og jeg prøver ligesom at finde ud af, hvad vej det hele skal gå med, hvad det skal indeholde og ikke skal indeholde. Men vi skal i gang igen, fordi jeg savner det her. Jeg savner at lave det her. Der kommer nogle emner op i det, som vi rører meget lidt på. Som jeg ikke har tænkt mig at uddybe. Og der kommer også nogle emner op, som jeg har tænkt mig at uddybe. Men det tager vi stille og roligt. Men prøv at høre. Nu prøver vi sgu, og er i gang igen. De næste 2 minutter er... Jo, det er bare lige mig, der skal have et fodfæste på det, og lige finde ud af igen, hvordan det nu var, jeg engang gjorde det her med klipninger og det ene og det andet. Tilladt at spørge, hvor fanden jeg har været henne i cirka et halvt år. Hvorfor var du der ikke? Okay. Sidst jeg ligesom var på, der var vi lige kommet hjem fra Bulgarien, må det have været. Yeah. Og så har vloggen egentlig været noget død siden, men på opfordring af the one and only Jay fra Hitmakers, så prøver vi at tage den lidt op igen. Det bliver ikke en daglig ting, som det var før, fordi det har jeg slet ikke mulighed for med det nye arbejde, jeg er gang i. Det var ting nummer 1. Nyt arbejde, nyt bolig, ny alting, tænker jeg, efterhånden vi er ude i. Jeg er flyttet. Mig og Misha, vi gik fra hinanden. Der er intet uvenskab overhovedet. Og ny fætter-single på fredag. Hvor vi også tager til Majbo. Det er nemlig rigtigt. Vi skal en tur til Majbo på fredag optrædet, hvor vi har været tidligere. Og så har vi har mange mennesker med der. I den omgang der. Vi har Neil med. Neil. Valdemar Montana. Selvfølgelig er det HD. Så vi bliver nogle stykker. Mads B kommer også med. Ups, jeg kaster den her. Nu er vloggen i hvert fald tilbage.